Hej alle sammen, og velkommen tilbage til kanalen, og velkommen til et nyt afsnit i Olives Liv. I dag så har jeg selvfølgelig et nyt afsnit til jer i Olives Liv, og i det her afsnit bliver det altså lidt anderledes. For de alle sammen, de er faktisk, okay, det er ikke alle sammen, der er vågne. Samuel, han sover stadig. Men Olive og Casey, de er stadig vågne, og Olive, hun har fået en lille hemmelig pakke, som hun har bestilt. Og den her pakke her, den skal vi også ud og hente nu. Og Casey, hun må faktisk gerne stå op og så faktisk lave noget morgenmad til os. Men har vi ikke noget herinde? Jo, men... Jeg tænker bare, at vi smed den ud eller sådan noget. Eller, hun laver lige noget morgenmad først til os. Nå. Men Olive, hun skal altså herud. Hun har altså fået en lille pakke her. Hvor er pakken? Nej. Olive, hun har fået pakken, og den er altså blevet leveret herind, altså ind på Samuels værelse. Det var også derfor, at vi sådan skulle have, hvad hedder hun, Casey til at gå ud af værelset. Så, tænk, kan du ikke lige komme herind, agtig? Men der er i hvert fald et postbud, der har leveret en hemmelig pakke til Olive, så ja. Jeg tænker, at vi placerer den her inventaren, og så kan I se, hvad det er. Vi har nemlig fået et nøglekort, og det er altså fordi, at vi skal på laboratoriet i dag, og så skal vi sådan... Vi skal bare ind i over på laboratoriet, og det tænker jeg, vi gør med det samme, når det er, vi faktisk er klar. Vi skal lige tage et bad jo først, og så skal vi også lige have noget mad med. Nej, vi skal faktisk, hvad hedder det, på det her, på den her audition i dag, så det er faktisk det, jeg tænker, der er vigtigst. Hvad det, du skal først få på dem 2 dage, så I skal... Det er synd, at I har det egentlig fint nok, altså sådan... Jeg tænker, de her to. Jeg tænker, Casey og Samuel, de skal selvfølgelig ud på en lille date. Så hvis jeg lige kan få dem til at gøre det. Other activities? Er der ikke noget dating? Nej, det tror jeg ikke, der er. Jo, der var den. Tag på en date, okay. Han tager på en date med Casey, så jeg tænker, hvis de to bare tager afsted ud på den her date, for at få det meget bedre sammen. Og derefter tænker jeg altså, at Olive, hun... okay, hun er i gang med at tage et bad. Men... Ja, godt Olive. Godt, at du kan synge. Men hun skal jo også have noget mad, så... Hvis hun ikke kan få spist sin mad her... Åh, vores lille huni. Nå, huni. Jeg tænker godt, vi kan bade der bagefter. Oh my god, lige færdig, Olive. Jeg ved ikke lige, hvor lang tid hun har været i bad, men hun har i hvert fald været i bad i rigtig lang tid. Så. Hvis hun ikke spiser. Nej, okay, hun vil gerne vaske hunden. Det er også en bedre, hvad hedder det, prioritet. Så. Ja. Yeah. Det er også sådan. Vores hund er også vores første prioritet på en måde. Jeg skal lige åbne en ice tea her ved siden af mig. Det er faktisk morgen lige nu, hvor jeg optager det her. Ja, okay, det var totalt ligegyldigt. Men altså, det er fordi mine forældre, de er taget på arbejde. Og jeg har sådan valgt at faktisk... bare stoppe om morgenen og bare arbejde, eller ikke arbejde, optage videoer for jer, så I sådan kunne se videoer og sådan noget. Så ja, jeg skal lige drikke lidt af det her ice her, så hvis I kan høre noget, der, hvad hedder det, hvis I kan høre nogen, der drikker noget, så er det mig igen. Jeg siger det hele tiden, altså sådan, det er virkelig irriterende. Okay. Nå, og Olive skal til audition om en time, men kan du ikke lige... Ja, kan du ikke lige spise det her? Det er så meget vigtigt, at du faktisk kan spise det. Og jeg er kommet hjem? Yep, de er kommet hjem. Goody. Hvor er det, du på vej hen? Kan du egentlig ikke lige tage og march her? Fordi det har vi brug for, at du gør. Og så må jeg da håbe, at du kan gøre det her rent. Okay, det gør hun allerede. Hun gjorde det faktisk allerede, tror jeg. Ja. Og hvad gør vi så her? Nej, du har ikke brug for et brusebad. Du har ikke brug for det. Oh my god. Jeg tænker faktisk... Okay, jeg vil lige prøve at sådan sige, at jeg tænker faktisk alt for mange gange, fordi det er virkelig til at høre på. Men jeg har lige sådan tænkt lidt, at Olive, hun jo sådan snart på en måde sådan skal finde en lejlighed i San Marino eller et eller andet, fordi at hun er teknisk set ved faktisk at sådan være lidt for lidt... Ikke angst, men på en måde jo. Altså sådan, hun er lidt bange for at bo her, fordi hun synes jo, at det er
Altså, at stedet ikke er særlig pænt, for jeg tror mig, det gør jeg heller ikke. Jeg synes, værelsen ikke er godt indrettet. Det er jo mig, der ikke har indrettet dem godt, men det er, fordi de ikke havde nok penge. Det ved jeg godt, de har nu. Men jeg ved bare ikke, hvad jeg skal... Altså sådan... Ellers, hvad hedder det, sætte ind på deres værelse. Så jeg tænker, at Olive, hun sådan... Når jeg, på et senere tidspunkt, når hun sådan har lidt flere penge og sådan noget. Jeg tænker, at... Okay, det skal, jeg skal stoppe med at sige det der. Men at Olive, når hun har lidt flere penge, så er det, hun... at hun sådan... tager ud og kigger på nogle lejligheder og finder ud af, om der faktisk er nogle lejligheder i San Marino, eller at hun finder et starterhouse inde i en eller anden verden. Altså sådan, hvor hun virkelig bare finder, hvad hedder det, et nyt hjem til sig selv, kan man vel sige. Altså, og så kan hun jo godt sådan gå ud og kigge på lejligheder og huse og sådan noget lidt før, inden hun sådan, kan man sige, flytter. Så det er jo bare super. Men Olive, hun er jo stadig... Okay, hun er taget på den her audition. Ja, lige præcis. Men det startede der. Er hun så færdig nu, eller hvad? Jeg pauser lige mit spil. Okay, jeg tænker... Vi tager vores hund her, og så må vi altså lige gå en tur med den. Han kan lige løbe en tur med den. Og Casey, hun skal... hun skal besøge nogle venner. Nå, okay, besøg venner. Kan du så ikke other activities? Vi lavede ligesom om, at hun har en, hvad hedder det, boggruppe. Så det gør hun altså. Hun går over og møder sin boggruppe. Kan du ikke please tage noget andet tøj på? Altså, jeg forstår ikke, hvad problemet var med det her tøj. Det er altså meget pænt til dig, Casey. Godt. Men Olive, hun er altså kommet hjem nu. Og så ved jeg jo godt, hvad det er, der skal til at ske. Vent, hun har fået audition. Oh my god. Okay, audition bestået. Og hun starter jo allerede på mandag. Ej, det er ikke særlig sjovt. Og det er også, der er en af mine følgere, der har gjort mig opmærksom på, at grunden til, at man kan tage, hvad hedder det, altså, når man er til den her, til selve jobbet, og man ikke har læst op til noget, så kan man stadig godt sådan... gør det sikkert, eller sådan, der så et eller andet med, gør det på den sikre side, eller sådan. Jeg tænker faktisk, eller, jeg regner med, at, at vi sådan, ikke sådan øver os så meget op på det her, fordi vi skal jo ud og finde det her, det her i det her laboratorium her, vi skal undersøge laboratoriumet, så jeg tænker, ikke, oh my god, jeg må lige undskylde, at jeg siger det så meget, men, jeg regner nok med, at, hun sådan ikke øver sig på det, rigtig sådan, at hun ikke har tid til det, for det har hun jo ikke. Hun skal jo finde den her, hvad hedder det, hemmelighed bag alle de her simmer, der er sådan er lidt syge. Okay, undersøg. Hvad er det, vi kan gøre med det her? Eller skal vi undersøge det kun? Brug nøglekortet. Oh my god. Okay, lad os se. Jeg skal altså lige have et billede af hende. Fordi det er sådan... Hun er sådan... Oh no. Oh my god. Ej, hvad sker der? Åh, nej. Okay, jeg ved, hvad der sker nu. Altså sådan, jeg har jo spillet med det her off-cam. Og det, der så sker nu, det er noget med, at den her virus er altså over det hele. Oh my god, hvor er det sejt. Kræver 15 sporklynger. Nå, kan du ikke lige gå herop, og så kan du altså lige... Er det det, vi skal? Giv næring, hån. Jeg ved ikke lige, hvad det er, vi skal. Okay, jeg undersøger altså lige her. Undersøg militærfolk på den lokale bar for at få en infektionsscanner. Det kan du bruge til at finde sporklynger med. Okay, så det er det, vi skal. Så gør vi det bare det. Det var en eller anden bar, som vi skulle hen på. Var det... Eight Bells? Okay, jeg tror, det er den her. Jeg glæder mig til at finde ud af, hvad det er, vi skal. Eller jeg ved jo godt, vi skal sådan...
Vi skulle have det her. Oh my god. Okay, det er lidt højt det her, men sådan er det jo bare. Blomstring begynder. Du forlader det, det hemmelige laboratorium og bemærker, at himlen har fået en uhyggelig farve. Der er sket en forandring i Strangerville, og det er ikke til det bedre. Da døren til laboratoriet bliver åbnet, må et giftstof være sluppet ud i atmosfæren. Du skal finde ud af, hvordan du kan beskytte dig for de giftige spor i de hemmelige laboratorium. Sporer, I don't know. Prøv at snakke med folk rundt omkring i byen. Måske ved de noget, der kan hjælpe dig. Eller sådan noget, der kan hjælpe dig. Ej, hvor er det lækkert. Der er jo ikke nogen mennesker her. Jo, militær menneske. Hej med dig, militær menneske. Run, girl. Er han også militær menneske? Eller? Nej, okay, det er han ikke. Stil spørgsmål om et eller andet. Nu ved jeg faktisk ikke. Hvad skal vi så gøre? Altså sådan, jeg kan ikke huske det her 100%. Men jeg tror faktisk, at at man skal sige et eller andet. Et eller andet med, at man gerne vil låne et eller andet. Jeg kan ikke 100% huske det. Okay, jeg er faktisk virkelig lost. Jeg ved ikke, hvad vi skal. Tror ikke bare, vi skal sådan snakke med ham om Stranger Vedder og sådan noget? Eller skal vi blive lidt bedre venner med ham? Godt, okay. Jeg tænker, vi beder ham om at stige på skyerne. Det kan det godt være, at han sådan faktisk har lyst til det. Who knows? Jeg ved faktisk ikke lige... Det er irriterende, det her med, at det faktisk skal tage så lang tid om at... Ja, komme ind til moderplanten. Altså, jeg synes, det er virkelig nederen. Jeg kunne godt bruge det sådan anderledes. Ikke sådan, at det ikke tog så lang tid, faktisk. Automatisk påmindelse fra AI-personalet. Vi har kørt 14 millioner simulationer for at se udfaldet af dit næste skuespilsjob. I alle tilfælde ender det med succes, hvis bare du har øvet derinde. Og det er jo bare det, hun ikke kommer til. Altså... Nej. Du skal snakke med os. Okay. Nej, du skal ikke til hjem. Du skal ligesom nulstille dig selv. Og så skal vi selvfølgelig spørge dig om. Nu, jeg synes det er godt nok, at det er irriterende, jeg kan finde det. Jeg tror, det er noget med, at man faktisk... Jeg har ingen idé, faktisk. Lad os bare stille ham nogle flere spørgsmål. Men de er heller ikke særlig gode venner, jo. Det er jo ikke sådan... Halvvejs, eller hvad man skal sige. Spørg om karriere. Beskriv en idé. Hvad gør vi så? Altså foreslå skørplanen. No way, guys. Det der, det er Sam. Ej, ad. Og det her, er det ikke... Okay, jeg ved ikke hvorfor, jeg har ingen idé, men jeg troede lige, det var Jaden. Nulstil dog, den genstand, altså. Ja. Giv bestikkelse. Godt. Vi skal have den her scanner, og det er bare nu. Egentlig må jeg jo slet ikke, men okay, staten har masser af dem her. Værsgo. Oh my god, guys. Nu skal vi altså over igen derhen. Jeg synes godt nok, at det tager lang tid om at gøre alt det her. Og jeg vil også rigtig gerne spørge noget i kommentarfeltet, om I gerne vil have, at jeg sådan skipper alt det her, eller sådan. Eller hvad man nu skal sige. Altså sådan, at hvad hedder det... At jeg sådan skipper den her slags storyline, eller ikke storyline. Altså sådan, at vi skipper det her med at finde alle de her ting, for godt nok, det tager lang tid, altså. Eller så... Ja, yeah, I don't know, altså... Eller vil I gerne se det? Altså sådan, I bestemmer selv, om I har lyst til at se det her, eller om I ikke har lyst til det. Okay, vi har fundet... De her tingelinger her.
Og så finder vi også nogle herover. Ej, hvad det godt altså. Vi skal bruge 15 af dem der. Okay. Skal vi så se, om der er nogen herover? Har vi ikke 15 nu? Nej, vi har 10. Okay, vi har 10. Så vi skal bare lige have lidt flere. Allison Smith. Ja, vi ved ikke, hvem du er, Allison. Eller jo, vi ved godt, hvem hun er, men vi kan ikke huske hende. Eller, vi kan godt huske hende. Det er jo ikke det. Vi må bare ikke kontakte hende. Eller hun må heller ikke se os, fordi hun tror, vi er døde. Eller hun tror, Olive er døde. Så. Det jo. Nej, hvad har jeg gang i? Jeg tror hele tiden, at man sådan skal trykke på M for at komme ned i kælderen. Det gjorde jeg også, da jeg selv spillede det. Jeg tror sådan... Jeg ved faktisk ikke. Jeg synes, det er underligt. Nå. Lad os se her. Vi skal herned. Og så skal vi lave en infektionstingeling. Kan vi lige hoppe i gang med det? Kan vi lige se at gøre det faktisk? Sam, de bliver ved med at kontakte os, og det er så irriterende. Nå. Jeg tænker, jeg faktisk gerne vil have et screenshot af det her. Fordi... altså det, jeg hader faktisk i kælderen i Sims, det er, altså prøv at se, hvordan det ser ud. Fordi når jeg... Vent, er det her i kælderen? Jo, det her det er kælderen. Hvordan går jeg mere ned i kælderen? Okay, det her det giver ingen mening. Oh my god. Okay, det her det ser virkelig underligt ud. Og Olive, hun er jo bogstaveligt talt lige her. Problemet er bare, at det er svært at tage screenshots af hende. Når spillet er så irriterende inde under, hvad hedder det, inde under kælderen, fordi at, hvorfor skal det gå så hurtigt? Altså, det er det, jeg tænker. Der sker noget vildt nede ved ruinerne. Nede ved ruinerne, ved du med. Jeg synes virkelig irriterende, at hun hele tiden kontakter os. Altså, oh my god. Nå. Kan Olle virkelig skynde sig med det her? Fordi hun tager faktisk også hjem af. Og hvad er det her? Olive har lavet en omhyggelig analyse af den indsamlede sporklynge, og der var besværet værd. Bring infektionsdata til sin Stranger Ved-forsker for at se, om vedkommende har nyt i. Okay, okay, det er super. Jeg synes, det er godt nok nogle... Altså sådan, jeg synes, det er godt nok mange ting, vi skal. Skal vi lige se, om der er nogle forskud på barn, fordi så kan det faktisk være, at vi kan forklare den her dumme opgave i dag. Og så er det bare det der, hvor der ikke engang er nogen forsker. Of course, der er jo ikke nogen forsker her. Hvor kan forskerne... Ej, de plejer at opholde sig på biblioteket. Det glemte jeg. Det gør de. Hele tiden. De opholder sig hele tiden på det der bibliotek. Så. Det er jo bare super. Okay, der var hun. Oh my god. Skal vi nu have et... forhold til hende. Ham. Undskyld. Jeg mener ham. Ej, det vidste jeg ikke, det der var. Hovsa. Hvor lang tid skal det her lige tage? Okay, vi skal være bedre venner med ham. Hvad i alverden sker der lige her? Beskriv en ny idé. Okay, lad os lige blive rigtig gode venner med dig. Spørg om karriere, alt muligt. Vi skal bare blive rigtig gode venner. Snak om varme temperaturforhold. Jeg synes bare, det er tænder, der ikke er nogen sådan... nogen bedre måde på at blive gode venner på. Altså sådan, at der er en interaktion, der sådan... giver mega meget i venneforhold. Altså det vil jeg ønske. Og jeg ved ikke, hvorfor det står sådan her. Altså der på tøjet. Det vil jeg under lidt. Okay, min telefon. Det er fordi, jeg havde sat en alarm. Så, ja. Men, og hvor er ham her nu henne? Ej, lav du sjov. Og så er det selvfølgelig væk, altså. Nå, jeg tænker, vi hopper hjem af. Altså, det har vi brug for. Jeg tænker, vi hopper hjem, får os noget godt søvn, og så... Ja. Vi hopper hjem af, får os en god søvn. Og ja, sover bare. Altså, meget normalt.
Jeg ved faktisk ikke lige. Godt. Har du brug for noget andet end noget? Nej, der har du ikke. Jeg tænker bare, du går i seng med The Vunds. Og hvad har du gang i? Du skal egentlig bare hjem af. Og hvorfor er det, hun griller legit klokken 1 om natten? Det er da godt nok underligt. Du gør i hvert fald det der, og så går du altså i seng. Og ved hvad, det gør du i hvert fald også. Kan jeg godt love dig, før du gør. Jeg var faktisk også en af jer, der sådan skrev, hvornår der er en af dem, der får, eller sådan, der bliver gravid. Og jeg har en lille idé om, at Casey og Samuel, de kommer til at have lidt juhu, sådan mange gange. Og at det sådan, at hun så lige pludselig kommer til at blive gravid. Og så kommer der sådan et drama-agtigt, sådan, så bliver hun gravid. Så kommer der drama, og så er det så, at Olive, hun sådan flytter ud, har jeg sådan lidt overvejet. Men I må lige gerne skrive noget i kommentarfeltet, om I synes, det er en god idé. Altså det der med, at hvad hedder det, Casey hun bliver gravid. Og at Casey Samuel sådan kommer til at være meget mere for sig selv. Og at, ja, Olive kommer sådan til at hænge særlig meget ud med dem. Og så det bliver Olive træt af. Og så flytter hun jo hjem, eller så flytter hun væk herfra. Og så vil jeg bare høre, om I synes, det er en god idé, eller ikke en god idé. For, oh my god. Ej, ad, det er de der klamme planter. Nå, men I må meget gerne skrive jeres mening ned i kommentarfeltet. Kan vi lige snuppe noget ostekiks og noget mælk? Det lød i hvert fald som noget lækkert noget. Okay, Samuel han er taget på arbejde. Er han ikke også blevet færdig med Marsh? Eller? Ja, det har han. Okay, super. Han er blevet færdig med det, så det er godt. Det er meget vigtigt, at han bliver færdig med det. Og du skal bare arbejde om 3 timer, og du har også lavet mad, du har lavet maleri, så. Det er super jo. Kan vi så få dig til at skifte til noget lidt pænere tøj, og så må du meget gerne rydde det her op efter dig. Tak for det. Og hvis hun sover her, det hele går ind i sådan super fint. Eller noget. Hvem er her? Okay, den spiser heller ikke så meget, hvis hun. Det må jeg faktisk ærligt indrømme. Det synes jeg faktisk ikke, den gør. Hvad skal vi så ellers gøre her? Ja, det ved jeg ikke. Nå, men Casey, skal du ikke? Nå, du skal først bare være om 2 timer. Det er jo en lang tid. Og du skal. Okay, dit job starter først klokken 19. Oh my god. Hun kan lige øve sin færdighed. Eller ikke færdighed. Skal vi lige prøve hende scene her? At hun øver sin, Ej, er det ikke blevet bedste venner endnu? Vi må altså lige blive bedste venner med hende, fordi det er altså bedste venner. Nå. Lad mig se. Hvor er det henne? Det der scene. Nej, det ved jeg ikke, men jeg ved i hvert fald, at vi skal på eventyr igen. Vi skal altså over til, hvad hedder det, biblioteket her. For vi skulle finde... Åh nej. Hvad var det? Hvad var det for en lyd? Det er sådan dum, dum. Mistet kendis. Nej. Ej, det er faktisk godt, tror jeg. Jeg tror, det er godt, at sådan, hun ikke har noget ryg, og hun, der er ikke nogen, der kender hende for. Jeg tror, hun har brug for det. Nå. Lad os lige snakke lidt med dig her, mens jeg ved ikke, hvad det er, han hedder. Ip. Okay, han hedder Ip. Så må vi lige snakke lidt med Ip og få os det her kort her. Tættere relationer. Ej, jeg hader det. Og det er jo ikke bare noget. Oh my god, hvor blev han? Nå, ja, okay, de er lige her. Men det her, det er vist en FBI igen. Eller sådan noget. Fordi der kommer de der lyddetektorer ud af hende. Og det er også fordi hun har den der mikrofon, tror jeg det var. Nå. Kan de to ikke lige kigge på skyer? Og så må du også gerne beskrive ham en ny idé og sådan en masse forskellige ting, altså. Vi skal bare få ham til at faktisk at vide, at, at vi gerne vil være venner med ham, bare for at, eller han skal ikke vide, at vi gerne vil være venner med ham, kun fordi, at vi gerne vil, ja, opklare det her mysterie. Jeg skal godt nok, det tager lidt lang tid for ham. Ej, Grace, hun har skrevet. Det gider vi ikke. Nej. Stop. Oh my god. Stop it. Nå, hvad med at gå?
Nej, og så gik han. Nej, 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 nej. Han er lige her. Han er lige her. Okay, del billeder med ham. Vi skal lige snakke med ham her. Ad. Jeg hader, at det går sådan der. Jeg synes, det er så ulækkert. Der, beder mig fremstille. Vi kan gøre det nu. Ej, var det godt. Ej, det gjorde hun bare ikke, det der. Nej, du skal jo ikke gøre det der. Jeg hader de her dumme forskere. Ja. Vend tilbage til den aktive grund. Nej, faktisk ikke. Du skal faktisk herhen, og så beder mig fremstille. Wow, du gjorde det. Lad mig analysere infektionsdataprofilen, og så sender jeg dig snart en sporfilter med posten. Hvis du leder videre, kan du måske alligevel finde en vaccine mod infektionen. Hvis jeg leder videre. Mener han så, at vi skal lede herhen af, eller hvad? Hemmeligt lager. Undersøg ejeren. Ja. Jeg ved ikke, om du er ejeren, men... Hvordan er det, vi skal undersøge ham? Nå, jeg ved i hvert fald, vi skal altså derhen af. Jeg forstår bare ikke, hvordan vi skal undersøge ham. Det giver jo ingen mening. Amanda har inviteret mig på... Nej, Amanda. Altså... De ødelægger altid lidt med storyline. Nå. Er det den her? Okay, der er jo ikke en dyt her. Hvad er det for noget? Altså, jeg forstår ikke det her. For at være ærlig, så forstår jeg ikke, hvad det er, vi skal. Hyp sølvpapir havde jeg taget den på. Hvad? Lad os prøve at være virkelig underlige. Oh my god. Ej, hvor den sjov. Jeg kan ikke. Nå. Lad os hoppe hjem af. For det er jo meget vigtigt, at vi faktisk kommer hjem af. Det jeg faktisk ville ønske, der var i Sims, det var, at der var sådan en lille bitte åben verden. Altså, bare at der var en åben verden i et nabolag-agtigt. Fordi jeg synes, nederen... Altså sådan, at der ikke er åben verden i den nabolag. Altså sådan, jeg håber, I forstår, hvad jeg mener. Men sådan... Lad os have det som det her. Nu kan jeg kun styre den her grund. Jeg vil ønske, at jeg sådan kunne komme de her forskellige steder hen, uden jeg sådan skulle over igennem loading screen. Jeg synes, det er så nederen. Altså virkelig. Nå. Vores postkasse, den er jo lige her. Vi har jo fået vores post, men vi har også fået vores... vi har også fået regninger, som vi også selvfølgelig skal også, som vi selvfølgelig også skal betale. Okay, tak fordi du handlede hos... Ja, ja. Olive har taget posten fra postkassen. Lad os se. Oh my god. Det er den her. Okay. Udspørg ejeren om spor, du måske kan finde. Så må vi jo håbe på, vi kan det. Jeg tænker, at vi lige teleporterer hende. Oh my god. Hvad har hun gang i? Nej, hvad gjorde jeg? Oh my god, hvad gjorde jeg lige? Okay, guys. Jeg tror lige, jeg kom til at fjerne Olive. Fra familien, hvilket ikke lige var meningen. Hvor er det lille hoved henne? Okay, guys. Jeg er nu tilbage, og jeg har lidt nogle dumme nyheder. Eller ikke dumme, faktisk nogle irriterende nyheder. Og jeg kom til at dræbe Olive, åbenbart. Og vi lavede ligesom om, at det ikke er sket, for... Det var i hvert fald ikke meningen, og det var virkelig underligt. Det er derfor, jeg sådan er lidt, ja, lidt splittet med, at jeg sådan faktisk vil sådan prøve at fjerne MC-kommentarerne, men det gider jeg bare ikke, fordi det er en god mod. Men jeg er sådan, hvad gjorde jeg? Jeg må altså lige se, hvad jeg kom til at gøre. Jeg tror, jeg kom til at sådan... Ej, det gør ingen mening. Altså, markeringer. Hvad gjorde jeg da? Jeg ved det ikke. Altså, nå. Jeg gjorde i hvert fald et eller andet. Jeg tror faktisk, at jeg trykkede sådan her på hende, og så kom jeg sådan til et eller andet at dræbe hende eller sådan noget. Jeg ved ikke. Men i hvert fald, Olive, hun er desværre, der står i hvert fald, at okay, nu kan jeg ikke trykke på den her. Ej, hvor er det bare super godt. Check open additions. Hvorfor kan hun ikke det? Er det fordi, hun sådan skal sige op på sit job? Jeg ved ikke. Nå, men i hvert fald, hendes karriere er også forsvundet, fordi det er noget dumt noget, det der er sket. Så
Jeg ved hvad, jeg tænker faktisk, at vi... For en til at annullere job. Annullere jobbet. Ja, godt. Og så vælge. Ja, ja, ja. Sådan. Altså, se hvad jeg kan, altså. Nå, men vi vælger bare et eller andet, altså. Og så gør jeg det selvfølgelig ikke off-cam, så kan I sådan komme med og sådan noget, altså. Ja. Men vi lader i hvert fald som, at det, som om det ikke er sket, for... Ja, det var bare en lille fejl. Nå. Men Olive, hun har i hvert fald fået... Jeg har fået hendes ting tilbage fra inventaren, fordi de forsvandt os. Men hun har i hvert fald fået sin nøglekort, og så den her kemidragt her. Og så ved jeg jo godt, hvad det er, vi skal til nu. Vi skal altså over i, nu ved jeg ikke lige, hvor lang den her video er. Men jeg tror faktisk, jeg afslører videoen nu. Og så i næste video, så er det altså især, eller i næste afsnit af Olives liv, så er det selvfølgelig især det her, som der så, altså sådan, så ser jeg, hvad hedder det, forhåbentlig moderplanten, når det er, vi kommer derned. Så det bliver super. Så jeg håber egentlig bare, at I kunne lide det her afsnit. Hvis du kunne lide det, må jeg gerne huske at give det et like. Hvis du selvfølgelig abonnerer på kanalen, hvis du er ny, og tryk på klokken ved siden af, fordi så får du altså en notifikation for hver gang, jeg uploader en ny video. Husk selvfølgelig også, at du gerne vil joine mig inde på min Discord server, der er et link nede i beskrivelsesboksen. Og så må jeg også gerne, hvad hedder det, følge mig ind på sociale medier. Det står i starten af skærmen. Og ja, jeg tror ikke, der er andet at sige. Husk selvfølgelig at have det rigtig godt. Og så ses vi bare i næste afsnit. I må have det rigtig godt. Hej hej! Thank you.